Hello, this is your captain speaking. Velkommen ombord på MMD E23. Destinationen er fremtiden. Forventet rejsetid er cirka 2 år. Ankomst juni 2025. Her er Mathilde, og hun elsker at rejse til USA, især New York. Her kan hun bruge timer i Central Park eller nyde en juice på en af de mange caféer. Her er Elina, og hun kan godt lide at rejse til de varmere himmelstrøg som Kroatien. Hun elsker at svømme og bade, drikke drinks i solen og opleve hygge og feriestemning i byerne. Her er Victoria. Hun kan godt lide at rejse til Spanien, hvor hun har sommerhus. Hun elsker at være i solen og nyder godt af de billige drinks. Her er Jo, og hans yndlingsdestination er Italien. Han bor ofte i sin bedstemors lejlighed i Tarsina, lige syd for Rom. Her er Rose, og hun elsker solen, havet, smukke eksotiske steder, at sejle og dykke. Hun har været på en sejlbåd i 2 måneder i fransk Polynesien. Her er Rosemarie, og hun kan godt lide at rejse, især til Tyrkiet, hvor solen skinner og vandet er flot. Så er hun også altid frisk på at danse halai. Her er Elena, og hun kan godt lide Hongkong, hvor der er masser af bjerge til smukke vandreture, men også et aktivt natteliv med barer og klubber.